Her begynder En fars begær af Elizabeth George, indlæst af Thomas Gulstad for forlaget Jentas. Kapitel 1. Det kunne næsten ikke have været værre. Han nøs højlydt, vådt og aldeles utilgiveligt ind i ansigtet på kvinden, der sad over for ham. Han havde kæmpet imod dette nys i 3 kvarter, men til sidst måtte han overgive sig. Og nu, bagefter, for at sætte prikken over i'et, begyndte han at snøfte. Kvinden stirrede. Hun var nøjagtig den type, der bare ved sin tilstedeværelse forvandlede ham til en lallende idiot. Garderhøj, med en påklædning så tilfældigt sammensat, som kun overklassen tillader sig det. Aldersmæssigt skulle hun vel placeres et sted mellem 60 og 80, men det var umuligt at sige. Og hun iagttog ham med øjne, der var blå og skarpe som barberblade, og som i tidens løb måtte have drevet mange en kammerpige til tårer. Hun sad, som havde hun en lineal i ryggen. Hendes hænder lå foldet i hendes skød. Hun tillod sig ikke at slappe af bare et øjeblik. Og hun stirrede. Først på hans katolske præsteflip, så på hans ubeherskede drøbende næse. Tilgiv mig. Jeg undskylder 1000 gange. Lad ikke en lille selskabelig brøler ødelægge et venskab som vores. I en opdigtet samtale kunne han sagtens være kvik. Det var kun i virkeligheden, at han altid fjumrede. Han snøftede igen. Igen stirrede hun på ham. Hvorfor i alverden rejste hun på 2. klasse? Hun var kommet fejende ind i vognen i Doncaster, og når hun ikke havde været optaget af at drikke British Rails ildelugtende, lunkne kaffe, havde hun siddet og stirret på ham med en misbilligelse, der forkyndte for alverden, at hun selv tilhørte statskirken. Og så kom nyset. Havde han opført sig pinligt korrekt fra Doncaster til London, kunne hun muligvis have tilgivet ham hans katolicisme. Men nyset fældede den endelige dom. Undskyld mig. Der var intet at gøre. Hans lommetørklæde lå begravet dybt i en lomme. For at få fat i det ville han være nødt til at slippe taget om den slidte attaché-taske, han havde på skødet, og den tanke var umulig. Hun måtte forstå situationen. Det her drejer sig ikke om takt og tone, frue. Det drejer sig om mord. Efter den tanke snøftede han igen, selvretfærdigt og højlydt. Det fik kvinden til at rette sig endnu mere i sædet. Sample complete. Ready to continue?